og derfor det har været meget godt med arrangementer fra den danske kirke, fordi det har altså været som fastelavn og Sankt Hans og hvad der nu ellers har været, og personer, som er kommet fra Danmark inden for kirken, som er kommet herned, som man kan tale med, og de er så venlige, og de kører rundt, og de kommer, og ja, altså. Og vi mødte jo så mange andre danskere, der også var ude at rejse, der kom til Jerusalem. Så det var også bare sådan et samlingspunkt for folk at kunne komme ind i den danske kirke og få lov til at opleve det på deres rejse derned. Ved tronskiftet, der var folk hernede, der var religiøse, folk dernede, der ikke var religiøse. Og igen, der kunne vi være samlingspunkt om det danske, og på den måde skabe stærkere relationer og forkynde evangeliet der, hvor det bliver muligt. Det var meningsfuldt, fordi man kunne få lov til at være med i den danske kirke, have den her trygge base, men samtidig så var man med til at gøre noget, der var større end bare den danske kirke. Der var jo et stort samarbejde. Både med englænderne og tyskerne og araberne, men også med nordmænd og svensker. Og også palæstinenserne, der kom i kirke der. Det var enormt spændende. I kirken, der oplever vi nogle gange til vores gudstjenester, at vi har folk, der arbejder meget på Vestbredden og har fokus på palæstinenserne. Være til gudstjenester og have nadver sammen med folk, der er meget engageret i Israel og har deres fokus på Israel. Det er et stort vidnesbyrd for os, at vi som kirke kan være et sted, hvor vi har fællesskab på trods af alle vores politiske holdninger, på trods af den måde, vi ser på konflikten og troen på, så mødes vi i vores fællesskab i Kristus og i nadveren.